Okay, vi fik de samme. Det er nok fire. Hvad? Har du sendt det til din mor, eller hvad? Er vi ikke sikre på, at det er rigtigt? Ja, det er jo. Ja, det er jo. Det er rigtigt, det der står på din nummer. Hvad? Det er rigtigt, det der står på din nummer. Fuck, det over. Julian, op i bilen, op i det. Eller nej, jeg tror, han fik de samtaler med. Fuck. Kan jeg have en computer, mand? Jeg er sulten. Jeg håber, min mor har pakket noget madpakke i dag. De her skæld, de er så lækre. Fuck, jeg er sulten. Hvad kan jeg gøre? Er der nogen, der har noget mad? Hold kæft. Jeg er nu her. Jeg kommer nu. Prøv lige at kigge din beskidte sko. Har du råd til sko, eller hvad? Få dig nogle nye sko, mand. Altså, det var sgu da slemt at se på. Hej mor. Jeg er så træt af at vende hver dag. Altså, kan jeg snart få nogle nye sko? Eller en computer eller noget? Jeg er bare træt af at blive mobbet. Altså, det er hver dag. Okay. Ses. Hej mor. Hvornår kommer du hjem? Ej, først i morgen. Jeg er sygt sulten. Jeg kan ikke holde til det. Jeg er nok træt efter sådan en lang dag. Og jeg går nok også ondt i maven og sulten. Så. Fuck, jeg er sulten, mand. Ej. Føj, er det eneste vi har?
mor. Jeg er på vej i skole. Jeg har eksamen i dag. Jeg ønsker mig held og lykke. Hej. Hej. Jeg er din sensor i dag. Ja. Bare til plads. Okay. Så det du skal i dag, du skal lave en analyse af H.C. Andersens digt, Den grimme ælling. Bare fortæl. Jamen, Kan du ikke? Jo. Det er jo en grim ælling. Jeg bliver desværre nødt til at give dig -3.